Wie gehört. Jamen altså, Inger, please, Inger, nu er du igen. Jeg er rød pæn, fordi jeg har været helt op at køre. Det har været sådan en dejlig aften, det har det altså, ikke også? Jo, vi har hygget os. Og der har været mange rigtig gode, rigtig gode. Og jeg har ikke noget homoseksuelt. Det har Inger ikke. Er det rigtigt? Det har jeg ikke, Inger har. Det er jo måske lidt, faktisk. Nå ja, hun troede. Men det er fordi, hun ikke er ufiltret. Nej, du kan ikke. Jo, du ser så sød. Jo, du ser så sød ud, bare det. Det ved jeg godt. In between. Men der har været et rigtig flot højt niveau, der har været, og vi har hygget os rigtig meget. Der blev skudt rigtig meget konfetti af, som er blevet fejret ned i hovedet på mig. Derfor så ser jeg sådan ud, som jeg ser på det. Jeg ser også. Men det har været fantastisk aften. Jeg har også røde øjne. Ja. Dem har du købt. Nej, det var en fantastisk aften. Det var en fantastisk aften. Det var den helt rigtige, der vandt. Ja, jeg synes, der er ingen tvivl. Nej, skal vi ikke igen i aften? Jo, det var det. Ja, det var... Og vi var jo også fuldstændig enige om, hvem der skulle have designprisen. Ja, ja. Det har været enige dommer, men ikke lige meget. Ingen, der er slås. Jeg var sgu ikke helt enig. Hvad er du ikke det? Og festlig dommer. Jeg har virkelig også været festlig. Jeg synes, det var lidt svært. Tempo. Det var råbt på gang. Nej, jeg må da have noget...